Hej, mit navn er Per Rasmussen. Jeg er fra Dansk Produktions-IT. Jeg skal have fornøjelsen af at køre jer en kort tur igennem Advanced Manufacturing til C5. Systemet findes også til Odoo, men her er det C5, vi går det igennem. Lad os starte en C5'er. I det her tilfælde, der kører jeg den C5'er, der har den nye menustruktur. Man kan også køre med gittermenuen, hvis man foretrækker det. Det kan man bestemme per bruger. Når man tager systemet her i brug, så vil man starte med at gå ind og oprette de ressourcer, der findes i virksomheden. Og det kan selvfølgelig være maskiner, som her, med en kapacitet styret af en kalender, kostpris per time, salgspris per time, om de indgår i gruppe med hinanden. Man har medarbejdere, og man kan herunder også knytte medarbejdere i grupper efter hvem der kan hvad. Så hvis jeg klikker her på human gruppeforhold eller kompetencematrix, så kan jeg simpelthen gå ind og definere, hvilke medarbejdere har hvilke kompetencer og kan altså tage hvilke job. Det bruges både i planlægningen til at se, hvor mange ressourcer man har til et job, og det bruges i jobindrapporteringen, når folk skal se, hvilke job de kan udføre. Der ser de selvfølgelig kun dem, de har kompetencer til. Lad os gå i lagerkartotek og prøve at kigge på en vare, som vi har oprettet i forvejen. Det er et mellemkabinet. Jeg hopper ind på stamkortet. Jeg kan se, at det her er en stykliste, det vil sige, at det er en vare, jeg har produceret før, eller en vare, jeg kan producere, undskyld. Jeg går i styklisten og ser, hvad den består af. Den består af noget råmateriale, noget bundplade. Der kunne selvfølgelig indgå flere materialer, der kunne også indgå halvfabrikata. Nu går jeg i produktionsprocessen og kan se, at der er 3 operationer, nemlig læseskæring, bug og CNC, for at lave den her vare. På læseskæringen, der foregår det på den her vare på læseskær 1-maskinen, og der er en person i læsegruppen, der skal stille maskinen op i 20 minutter. Og så tager det 16 minutter både på maskinen og på operatøren at producere det her mellemkabinet. Jeg har selvfølgelig mulighed for at knytte instruktionsnotater og filer til. Her har jeg været inde og vedhæfte en tegning. Jeg kan vedhæfte alle de filer, jeg har lyst til, og de følger automatisk med ud i produktionen, når man så har produktionsorder på dem, sådan at man får den korrekte kvalitetsinformation med ud til medarbejderne fra starten af. Lad os prøve at lave en salgsorder på den her. Vi går i ordrekartotek, order, og vælger opret en ny salgsorder. Jeg bliver så spurgt, hvem kunden er. I det her tilfælde er det Hamle Hummeltøj, og de vil gerne have den her leveret den 30. Vi går ind på ordrelinjer, angiver hvad det er, de gerne vil købe. Og det var så et mellemkabinet, og dem vil de gerne købe 80 af. Lad os sige det. Vi bruger lige en genvejstaste til at oprette en produktion. Nu har systemet oprettet en produktionsordre på 80 styk. Jeg kunne have fået det til, i stedet for kun at oprette en produktion på det antal, der manglede, hvis der nu havde været nogen på lager. Men her står jeg på min produktionsordre, hvor der indgår læser, bug og CNC. Og nu har den så ganget tiden op med de 80 styk, jeg skal lave af det her mellemkabinet. Jeg kan jo se, at den her produktion opererer fra en salgsordre, der hedder 21883. Klikker jeg her, så lander jeg på salgsordren. Jeg kan se, at de vedhæftede filer er fulgt med. Og jeg kan gå ind på mine materialelinjer og se, hvad jeg skal bruge af materiale, igen ganget op med de 80 stykker, jeg skal producere, om der er nok på lager. Jeg kan forkalkulere min ordre. Det sker nu automatisk, hvis jeg ikke selv gør det. Men lad os prøve at planlægge den og se, hvornår vi kan levere den her ordre med 80 kabinetter. Systemet spørger mig, hvilken farve jeg ønsker ordren vist med over i Gantt-planen. Og det er så sindigt, at man nede i kundekartoteket kan lægge en farvekode på de kunder, man handler meget med. Og det har også den betydning, at når man kommer ind i Gantt-planen, så ser man den kundes ordre i den bestemte farve, man har valgt, sådan at man nemt kan se, hvilke ordre, der hører til hvilke kunder. Og der kan man faktisk gå i Gantt-planen, så vælge kun at planlægge på en bestemt kundes ordre, hvis man har lyst til det. Så skal jeg tage stilling til, om jeg vil have den hurtigst mulige leveringsdato, når jeg planlægger, eller om jeg vil planlægge fra leveringsdato og bagud. I det her tilfælde, der vil jeg faktisk gerne
prøve at se, hvornår jeg tidligst kan levere. Nu er ordren planlagt over i TT-plan, og jeg får så at vide, at den kommer til at starte den 7.5. på læseren og slutte den 18.5. nede på CNC. Og det var jo ikke så godt, fordi vi skulle levere den 29.4. Lad os prøve at gå over og se, hvorfor vi ikke kan levere den til tiden. Nu kommer jeg ind i TT-plan, hvor den så holder fokus på lige præcis den ordre, jeg kom fra inde i C5. Her der ligger min ordre på mellemkabinettet, og det første trin kører ud på laserskæremaskinen. De grå her, det er jeres maskiner. De lyseblå, det er medarbejdergrupper, og hernede der er det medarbejdere, og hernede har jeg underleverandører. I det her tilfælde, der er min ordre overskredet leveringsdatoen, og derfor bliver den rød oppe i toppen. Og det er simpelthen fordi, at der ligger en hel masse job heroppe på min laserskærer. Lad os prøve en gang at se alle de andre job, der ligger herinde. Jeg vil lige have mit timeglas til at holde op med at stå og køre. Her kan jeg altså se, at på min laserskærer her, jeg prøver at zoome ud en gang, der er totalt optaget her fra hen i uge 15 og hen til uge 19. Og det er derfor, vores ordre først kommer ind her, og altså ligger herhenne i slutningen af uge 19 og kører i uge 20. Det kunne jo så være, at jeg gerne vil have den her ordre rykket frem på bekostning af nogle af de andre ordre. Hvis jeg gør det, kan man gøre det på flere måder. En af måderne, det er simpelthen at holde en tastekombination nede, og så trække i ordren og lægge den derhen, hvor man synes, man gerne vil have den hen. I det her tilfælde vil jeg gerne have den hen her foran den orange. Jeg slipper min mus. Så sker der det, at systemet lægger den her ordre ind her, hvor jeg slap den, og automatisk omplanlægger alle de ordre, det så gik ud over med alle deres tilhørende operationer. Det er selvfølgelig utroligt nemt og tidsbesparende, fordi i de fleste Gantt-plansystemer, der vil man manuelt skulle flytte alle de ordre, der lå i vejen og skabe plads, før man kunne trække ordren herhen. Det skal man ikke i TT-plan. Der kan man bare trække hen og slippe. Og det er altså kun en af måderne at gøre det på. I det her tilfælde, der fik jeg tilsyneladende løst noget af mit leveringsproblem, men den overskrider stadigvæk på de sidste 2 operationer af leveringsdatoen. Lad os prøve at planlægge om på en anden måde. Hvis jeg nu markerer den her ordre til masseplanlægning, så kan jeg tage stilling til de ordre, der ligger i vejen og sige, jamen, er der nogen af dem, jeg gerne vil ofre for at få den hvide rykket frem? Dem klikker jeg simpelthen på. Orienterer mig selvfølgelig lige om, hvad det er først. Hvad er det gået på? Og når jeg har gjort det, så kan jeg simpelthen gå ind i min masseplanlægning, hvorefter den viser de ordre, jeg klikkede på herude i Gantt-planen. De står herovre klar til omplanlægning. Og der vil jeg så gøre det, at jeg tager den hvide ordre her og siger, jamen den er altså vigtigere end de andre nu. Så jeg giver den en højere prioritetskode. Sådan. Så vil der ske det, at når jeg planlægger om, så vil den altså tage den hvide ordre først og prøve at flytte den hen foran de andre, som jeg satte i spil. Det prøver vi. Og det lykkedes minsandten at få den hvide ordre rykket frem på bekostning af de andre ordre. Og nu er denne her ordre ikke længere rød på nogen af bjælkerne. Så det vil sige, at nu overholder vi faktisk den ønskede leveringstid. Se, det var så bare en måde at planlægge om på, eller 2 måder at planlægge om på. Den måde, man normalt planlægger om på, når man har systemet i det daglige, det er, at hver morgen, der går man ind i noget, der hedder masseplanlægning. Og der vælger man simpelthen alle de ordrer, man har inde i Gantt-planen, på nær eventuelt dem, man måtte have låst ude i Gantt-planen, fordi man ikke ønsker, at de skal omplanlægges. Det kunne være, de er bekræftet til kunden. Men så vælger man simpelthen de ordrer, man er villig til at planlægge om. Og det TT-plan så gør, når man trykker genplanlægge, det er, at den simpelthen omplanlægger alle ordrene ud fra, hvad der er sket ude i produktionen i går. Altså hvilke job, der er blevet færdigmeldt eller delfærdigmeldt, og hvilke salgsordre, der har fået nye leveringsdatoer, fordi kunden har ringet, eller indkøbsordre, der er blevet ændret. Det tager TT-plan simpelthen automatisk hånd om, når man trykker på genplanlægge. Hvis man ikke har brugt prioritet, som jeg har her, så vil systemet planlægge i stigende leveringsdato, altså efter hvornår kunderne ønsker at få dem, selvfølgelig. Men har man brugt prioritet, så er det altså højere og vigtigere end leveringsdatoen. Lad os prøve at planlægge den her om.
Så nu planlægger systemet faktisk samtlige ordre om på nær af dem, jeg har låst eller fravalgt. Og det giver jo lynhurtigt. Og det gør det faktisk også i den virkelige verden, selv med mange ordre. Og jeg kan nu se, at mine ordre blev pænt liggende herhenne og overholder nu kundens ønskede leveringsdato. Når man har lavet sådan en masseplanlægning som her, så vil man typisk gerne vide, hvilke ordre, der nu ikke længere kan leveres til tiden. Og det kan man simpelthen tage en udskrift på. Således at man går ind og siger, at jeg vil gerne se, hvilke ordre, altså hvilke produktioner har jeg på hvilke varer, som skulle leveres hvornår, som ikke længere kan leveres til tiden, og hvornår kan de så leveres, og hvor mange dage overskrider de den ønskede leveringsdato med. Så tager man den her liste, prioriterer ordrene og laver en ny omplanlægning med prioriteter, sådan at de ordre, man ikke kan leve med, kommer for sent, bliver leveret til tiden. Man kan selvfølgelig også gå ind og gøre det, at man udvider sin kapacitet i en given periode. Inde bagved det her skærmbillede, der ligger der kalenderstyring. Så hvis jeg går i funktioner, opsætning, kalender, så har jeg herinde min kalender, og der kan man altså gå ind og definere, hvor lang tid man arbejder på hver dag, og der kan man simpelthen lave en undtagelsesregel, der går ind og siger, at fra den dato til den dato, der har jeg så mange timer. Det er også her, man lægger ferie og helligdage og sådan noget ind. Helligdagene kender den automatisk, men ferier og så videre lægger man selv ind herinde. Når man så genplanlægger, så kender TC-Plan kapaciteten og kan automatisk planlægge i henhold til den ændrede kapacitet og give de resultater, det medfører. Man har selvfølgelig mulighed for at se belastningen på sine ressourcer på anden vis. Jeg kunne gå ind og sige vis ressourcebelastning her på en bestemt maskine. Og det kunne være, at jeg gerne vil se, hvor mange timer jeg har booket. Så ser jeg her uge for uge derhen af, hvor hårdt jeg har booket op i forhold til den kapacitet, jeg har til rådighed. Det kan man også udskrive på tværs af alle ressourcer. Der ligger en masse udskrifter herinde, som hjælper en med at få overblik ud over det, som Gantt-planen giver i sig selv. Det var en kort introduktion til TC-Plan. Nu lukker jeg TC-Plan her, gemmer de ændringer, jeg har lavet, indtil da var alt bare simulering. Og vender tilbage til C5. Og nu holder vi en lille pause, og så genoptager jeg fra den her produktionsrute om lidt, hvordan man jobindrapporterer via vores webbaserede jobindrapporteringssystem.